Er vi klar? Er vi klar? Er vi klar? Jeg har til den her video i mega lang tid, så yes, det er mega godt. Hej alle sammen, rigtig hjertelig velkommen tilbage til min kanal, og rigtig hjertelig velkommen tilbage til den her video. Er du ny her på kanalen? Jeg hedder Kirstine. Tryk meget gerne subscribe lige nede under, så vil det i hvert fald gøre mig rigtig, rigtig glad. Det er faktisk noget tid siden, jeg mener, at vi er ramt 50 subscribers. Det gør mig så taknemmelig. Jeg ved ikke, om I ved det, men det gør mig så freaking taknemmelig. Jeg er så glad over det. Virkelig. Derfor er jeg bare... Ja. Det virker helt urealistisk. Hvis vi nok kan se på overskriften, så bliver det her en Illuminati video. Jeg vil simpelthen fortælle jer alt, jeg ved om Illuminati i detaljer. Både konspirationsteorier, hvordan opstod det, alt muligt shit. Så jeg tager udgangspunkt i vores projektopgave. Nu fortæller jeg ikke sådan noget med problemformuleringer og alt muligt, fordi det... Ja, det tror jeg ikke, I har lyst til at vide, vores problemformuleringer og alt sådan noget. Men altså skriv, så kan jeg skrive det ned i kommentaren til jer. Men min gruppe, vi valgte egentlig Illuminati, fordi det lyder som et... Hold kæft, Oliver. Min gruppe, vi valgte Illuminati, fordi vi tænkte... Først tænkte vi noget med livet efter døden, og så fik vi at vide, ej det kunne vi ikke, for det var for bredt et emne. Og så tænkte vi, gik vi rundt og tænkte lidt. Og så var der en, der kom lige pludselig kom hen og sagde, Illuminati! Og så var jeg bare sådan, ja! Oliver, jeg filmer! Nu bliver jeg hyldet af den. Hvad? Jo, der kom en og råbte Illuminati confirmed, eller Illuminati, eller et eller andet. Og så tænkte vi, ja sgu da. Virkelig. Så gik vi hen til en lærer, kan vi godt tale Illuminati historie? Nej, det er for bredt. Så gik vi hen til en anden lærer. Kan vi godt tale Illuminati historie? Ja, selvfølgelig kan I det. Så vi fik Illuminati historie, og så gik vi egentlig bare i gang. Men ja. Så Illuminati er en organisation, der startede i 1700-tallet. De kæmpede for det bedre samfund. De gik meget ind for det bedre samfund. De ville gerne have, at sådan hele verden skulle være sådan ligestillet, for dengang der var kvinder og mænd ikke ligestillet. De kæmpede blandt andet for kvinders rettigheder. Og altså det der med, at de kæmpede meget for ting, som de synes var uretfærdige. Og på den måde, altså i det her årti, hvis man kan sige på en måde, der var det jo kirken, der var styret af alt det her. Det var kirken, og det var staten, og det var... Ja, hvad var det? Alle dem der. Og gik du imod kirken, og gik du imod stormændene og stormagten, så endte du... De var meget sådan... Yes sir, we do it. Så ja. Og det her er sådan... Altså... Illuminati påvirker os rigtig, rigtig meget via de sociale medier i dag. Det her med Illuminati confirms og alt sådan noget, som jeg vil komme ind på senere hen i videoen. Men grundlæggeren af Illuminati hedder Johann Adam Weishaupt. Jeg kommer til at kalde ham Johann, eller ikke Johann. Kalder ham til at kalde ham enten Adam eller Weishaupt. Jeg tror det er Weishaupt, men ja. Og han startede Illuminati den 1. maj 1776. Og Illuminati er bedre kendt som de oplystes selskab, som består selv af Illuminati fra latin. Da han var 26 år, der startede han jo som sagt Illuminati. Og han var meget målrettet person omkring det her Illuminati. Han gik meget ind for alt det han sagde. Og for eksempel så sagde han, jeg har forudsagt det hele. Og forberedt det hele. Jeg har forudsagt det hele, og jeg har forberedt det hele. Og det beviser bare, hvor målrettet han var ved Illuminati. Fordi det gjorde ligesom, at han så mere sådan... Altså, han kom til at virke sådan større og mere... Ja, mere sådan... At det her, det ville han fandme. Og så kæmpede han også bare for at skabe et bedre samfund, fordi samfundet på det tidspunkt, det var jo bare, at mænd var rigtig, rigtig høje, og kvinder, de var rigtig, rigtig lave, og der var ikke rigtig nogen balance, og det gjorde det jo også rigtig svært for sådan, ja, kvinder, og for eksempel, vi havde ikke stemmeret og alt sådan nogle ting.
Så de gik meget ind for kvinders rettigheder. Og ham her, Johann, eller Weishaupt, han arbejdede på et universitet i Bayern, hvor han var juraprofessor. Men, og så når han ikke arbejdede på det her universitet i Bayern, så var han selvfølgelig med i det hemmelige selskab Illuminati. Og han arbejdede på det her universitet, hvor han arbejdede var med, juridiske præster. Og han var jo ikke selv juridisk præst. Og han blev rigtig meget afskærmet fra sine kollegaer, og blev derfor senere fyret, fordi han ligesom ikke var religiøs. Væk med religiøs undertrykkelse. Væk med overtro og uvidenhed. Knus enhver form for tyranni. Sådan var hans tankegang. Det var den tankegang, der ligesom gik igennem ham, og det var også derfor, han grundlagde Illuminati. Det var hele 3 gange. Og til sidst, der kom han til et sikkert sted i Gotha. G-O-T-H-A. Gotha. Hvor han ligesom troede, at han var i sikkerhed, men det viste sig, at han blev forfulgt af nogle agenter, og så døde han i eksil dernede i 1830. Og jeg kan ikke udtale navn, det var mig meget undskyld. Og ja, Illuminati har lige så været på 2 punkter. Der har været det gamle Illuminati og det nye Illuminati. Som sagt, så blev det jo stiftet af Johann Adam Weishaupt, og han ville skabe et bedre samfund og fjerne enhver form for tyranni. Han ville gerne være han ville gerne have fjernet overtro og religiøs undertrykkelse. Det var den slags tankegang, han havde. Han havde rigtig mange sådan tankegang med det her med religiøs, det skulle vi bare og overtro. Og så tyranni, det skulle fjernes, så samfundet skulle blive bedre, så det var værd at leve et værdigt liv. Til sidst, der gik det ikke så godt med Illuminati, på grund af det her med, at lige pludselig fik man at vide, at man ikke måtte have hemmelige selskaber og sådan noget i Tyskland. Og der kom flere og flere medlemmer til, og alle sådan nogle forskellige ting, og derefter så fik de jo at vide, at de måtte ikke have det her hemmelige selskab. Vi har så tænkt over, at det kunne være, at de har fortsat det her i hemmelighed. Så derfor løb det også en rimelig stor risiko ved at komme med i Illuminati. I 1784 blev det hemmelige selskab fuldstændig lukket ned, som jeg også snakkede lige om lige før. Og det skulle ligesom være inde på Illuminati. Men ham her, Weishaupt her, han var jo rigtig klog. Så han flygtede jo. Og til sidst så døde han jo ikke. Men altså, det er sådan lidt utydeligt, om Illuminati er lukket ned, fordi at man finder faktisk ud af, i 1790, der er der flere, altså der bliver skabt konspirationsteorier og alt sådan noget omkring Illuminati. Der står. Illuminati går i opløsning i 1790, så derfor tænker man, at okay, de har nok ikke helt sluttet, da de fik at vide, okay, nu er det fandme ved at være slut. Så vi tænker ligesom ham her, Johann Weishaupt, han har haft denne her helt ekstreme vilje til så gerne at vil fortsætte det her selskab. Det er noget, der har været så målrettet ved at gerne ville, så han ligesom har fortsat. Og det er ligesom den eneste teori, at vi kan finde på, at det så er blevet ved. Og i dag, der er Illuminati mere falsk, end det er virkeligt. Altså, det skal forstås på den måde, at ser man en trekant med et øje, eller ser man et øje, så råber man Illuminati confirmed. Og det er der rigtig mange, der gør. Og Illuminati er stadig en ting i dag, men den er ikke lige så stor, som den var engang. Selvfølgelig siger man stadigvæk, der sidder en masse små selskaber rundt omkring i verden, fordi at, der er ikke plads til at have et stort selskab. Man siger for eksempel, at præsidenten af USA er medlem af Illuminati, og at det er derfor, han styrer hele verden, altså Donald Trump. Ja. Nu kommer det lidt om nogle konspirationsteorier.
Og ja, det er lidt svært, hvis I ikke har sådan et billede, men jeg kan ikke lige finde et billede. Så jeg vil bare lige forklare lidt om det. Men nu kommer der noget, jeg synes er rigtig, rigtig spændende. Jeg vil fortælle lidt om den danske 1 dollar seddel. Og nu er nok nogen, der tænker, okay, den danske 1 dollar seddel, den amerikanske 1 dollar seddel. Nu er nok nogen af jer, der tænker, hvad har den med Illuminati at gøre? Det er sådan her, fordi på bagsiden af den her 1 dollar seddel, der er både en pyramide, der er en lille pyramide med en trekant i midten, som jo er Illuminatis tegn i dag, tænker man. Og altså, Illuminatis tegn med øjet i midten, det betyder bare så meget for mig, så er alle bare sådan, ja, det er Illuminati. Og det her tegn, siger man ligesom også, at det er på den måde, at Illuminati overvåger hele befolkningen, og den måde Illuminati finder ud af, okay, sådan og sådan og sådan kan vi gøre, og så kan vi gøre sådan og sådan. Så man siger ligesom, det er på den måde, at hele befolkningen bliver overvåget af Illuminati. Det er ligesom det samme, man siger, at CIA har opfundet selfies. For ligesom at få alles identiteter og sådan noget. Men så er der sådan nogle kloge mennesker, der mener, nej, det er ikke Illuminati. Overhovedet ikke. Fordi den her trekant kom til USA's våbenskjold mange år inden Illuminati undergrunden. Det er nogen, der mener. Men hvorfor kunne det ikke også være begge dele? Både noget fra USA's våbenskjold, eller der er det jo. Og også noget Illuminati bruger. Så på den her 1 dollar seddel på bagsiden, der er 13. Et tal, der går igennem rigtig, rigtig mange gange. Og det går faktisk igen 6 gange. 13 er Illuminatis tal, altså det vil sige noget dårligt. Og 6 er djævelens tal. Eller, hvad hedder det? 13, det er ulykkestal. Især fredag den 13, så bliver det bare 100 gange mere ulykke. Og 6, det er djævelens tal. Okay, 2 dårlige tal. Men samtidig det kan kun betyde noget dårligt. Altså dårligt plus dårligt, det giver endnu mere dårligt. For eksempel det her 13, det går igen, der er 13 stjerner over ørnen. Der er sådan en ørn modsat pyramiden. Der er 13 stjerner over den, der er 13 pile i kløerne på ørnen, der er 13 striber på våbenskjoldet, der er med på ørnen. Så er der 13 blade på olivengrenen, den har den anden klør. Og så er der 13 blade på olivengrenen, og så er der 13 niveauer i pyramiden. Okay, godt. Så man kan rimelig godt sige, at Illuminati overvåger befolkningen på den måde, men jeg ved ikke, hvorvidt jeg tror, at den er sand med at overvåge befolkningen. Men jeg tænker nok lidt, det måske er sandt det der med, at Illuminati er en del af USA's 1 eller sådan. Og en ting, vi fandt ud af, som ikke står her i min papir, det er, folder du 1 dollar sedlen rigtigt, ser man de 2 tvillingetårne styrt ned. Det synes jeg selv er fucking creepy. Jeg synes, det er mega underligt. Og på den anden side, der er en eller anden kendt bygning over for USA, der også styrter ned. Der falder sammen. Og folder du 5 dollar sedlen, så sker der så sker der det samme. Det er ligegyldigt hvilken seddel du folder, tror jeg. Så vil der ske det samme. Men det er kun, hvis du folder den rigtigt til den rigtige flyver. Tænk over den. Prøv det. Yes. En konspirationsteori, der også er, det er Jack the Ripper, som var seriemorder i 1888. Man har fundet en konspirationsteori om ham. Og det her med, at Jack the Ripper var jo en seriemorder, der gik rundt i Londons gader og dræbte prostituerede kvinder. Og skar halsen over på dem, og skar tegn og sådan noget i kroppen på dem. Og sætter man sådan alle de steder, han sådan har slået folk ned og sådan noget, så danner det på en måde en stjerne. Hvis I går ind og slår Jack the Ripper op, så kan I finde det. Så er der også på et tidspunkt nogen, hvilket mange tror er Jack the Ripper, der har sendt en nyere fra en af de afdøde til nyhederne. Kan det være tilfældet? Der er mange, der mener, at han ikke er en del af Illuminati,
fordi han arbejder alene. Hvilket så gør ham til en lidt utilregnelig medlemmer. Men der er også stadig mange, der mener, at han er en del af Illuminati, på grund af de ting, han gør. Hvad tror du? I kender nok alle sammen sangeren Kesha. Det gør jeg i hvert fald. Jeg har hørt hende mange gange. Og hun har udgivet en sang, der hedder Die Young. Og der var et problem, der opstod med den her sang. Den gjorde hun offentlig. Lige efter der havde været et skoleskyderi, hvor rigtig mange mennesker var, rigtig mange børn og mennesker var omkommet. Og en masse af unge mennesker, der var døde og sårede og sådan forskellige ting. Så folk blev virkelig sure over, at hun ligesom udgav den her sang, Die Young. Hun tweetede så senere på Twitter, at det ikke var hendes mening, og hun selv synes, det var rigtig forkert, at hun har udgivet den her sang, men at hun blev tvunget til det. Så siger man, at det er Illuminati, der har tvunget hende til det. Fordi... Hvorfor egentlig? Ved du hvad? Nu skal du høre hvorfor. Hun sagde på et tidspunkt, at hun var lederen af Illuminati. Illuminati er nogen, der ikke kan lide at blive lavet spøje med. De vil ikke spøges med. For de synes faktisk, det er rigtig alvorligt. Det hun har gjort. Det er også derfor, hun ikke har været så aktiv. Altså, hun har ikke givet så mange sange og CD'er her. Det er fordi, man siger, at Illuminati har lukket ned for hende. Man siger også, at det var Illuminati, der fik hende til at udgive den her sang. Man siger faktisk, at Illuminati har påvirket hendes fremtid rigtig meget. Hvis man ser den her musikvideo, Die Young, så kommer der en masse trekanter, omvendte kors, øjne og sådan en masse ting op. Jeg linker den nede under i beskrivelsen, så I kan gå ind og se den bagefter. Og det vil alle jo sige, er en confirm til Illuminati. Hvad tror du? En sjov ting mere, det er, at man tror også, at jeg, Rasmus Brohave, Lue Living, Christine Slot, Julia Sofia, mange af alle de danske YouTubere er en del af Illuminati. Simpelthen af den udelukkende grund, at YouTube er en del af Illuminati. Simpelthen fordi hvis jeg lægger også en video igen, så I kan gå ind og forklare det her. Videoen er godt nok på engelsk, men jeg forstår det. Y i YouTube, det er tal nummer 25. Og sådan har de altså med tal i alfabetet. Plusser man alle dem, så siger man de to første tal plus hinanden det næste gange. Og det giver så 9. Og siger du 9. Hvis man gør sådan en masse underlige ting, så ender det med at give 3. Hvad har 3 sider? Trekanten. Illuminatis trekant har 3 sider. 1, 2, 3. Så hvorfor skulle YouTube ikke kunne blive en del af det? Men ved du hvad, det stopper ikke her. YouTube har også en trekant i deres logo. Der mangler bare øjet. Men det er der lavet så mange videoer med. YouTube-videoer med det her øje. Så, hvorfor? Alle kunne være en del af Illuminati. Alle på YouTube, PewDiePie, som de for eksempel laver noget med, sådan regner sammen til, om han kunne være en del af Illuminati. Og det viser sig, at det er han. Det viser sig også, at jeg er det. Julia Sofia, Lue Living, Rasmus Brohave, Alexander Huse, Christine Slot, vi er alle en del af Illuminati. På grund af, at YouTube er en del af Illuminati. Det tænker jeg er lidt urealistisk, for jeg er ikke en del af Illuminati. Det tror jeg i hvert fald ikke. Men så er der en ting mere, der skræmmer mig sygt meget. Man siger, at den franske revolution var en del af Illuminati. Men hvorfor? Hvorfor? Der står Illuminati bag. Det siger simpelthen, at det var fordi i den franske revolution døde så mange mennesker, at man skulle finde en logisk forklaring på, hvorfor der døde så mange mennesker. Så man siger simpelthen, fordi man skulle finde den her logiske forklaring på, okay, hvorfor er der døde så mange mennesker? Og hvorfor er der døde så mange allierede og præster, stormagter? Simpelthen på grund af Illuminati. På grund af den simple grund, at de gerne vil tage over verden. Så siger man, at de
gjorde, så den franske revolution kom. Og det virker sådan lidt urealistisk, at bare fordi man skal finde et motiv, hvorfor den franske revolution er opstået, hvorfor folk kunne finde på at gå i krig med hinanden. Godt, så bliver det hele tilkommet til Illuminati. Hvorfor? Hvorfor? Det vi har fundet ud af den her uge, det vi fandt ud af i ugens løb, det var, at Illuminati var en virkelig ting. Det tror vi på, at Illuminati var. Men der er nogle ting, der virker rimelig usandsynlige. Som f.eks. at Illuminati står bag den franske revolution. At Illuminati overvåger hele befolkningen via en dollarseddel. Vi har også fundet ud af, at Weishaupt var en rigtig målrettet person. Han var en person, der gerne ville det, han ville. Han var en person, som tog initiativ og gjorde tingene. Vi har også fundet ud af noget, at i dag, der er vi ikke 100% sikre på, at Illuminati egentlig findes. Fordi det virker usandsynligt, at Illuminati skal skifte tegn, uden der er nogen, der ved det. Fordi først så havde de en krans med en ugle og en bog. Og nu lige pludselig til trekanten. Der er ikke noget bevis på, at trekanten er deres tegn, og at trekanten er et tegn, de bruger. Det er bare det, vi forbinder med Illuminati. Så nu tænker så om, hvad er Illuminati så? Jo, for mit vedkommende er Illuminati Johan Adams Weishaupt. Det var noget, han startede for sin lille gruppe af mennesker. Simpelthen er den udelukkende årsag, at han så gerne vil lave et bedre samfund. Eller det er mere noget pjat og noget, der ikke rigtig er til noget, efter min mening. Men hvad tror du? Tror du, Illuminati stadig findes? Hvad tænker du omkring det hele? Og er du blevet klogere på Illuminati? Eller synes du, jeg er en tåbe at snakke om det her? Jeg håber selvfølgelig rigtig meget ned den her video, og at I fik noget ud af videoen, selvom jeg ved godt, der var måske lidt tosset og lidt crazy, men yes. Jeg håber selvfølgelig rigtig meget, at I vil huske at kommentere, abonnere og like, og så ses vi igen i næste video. Hej hej!